Langt ude i det vidtstrakte Stillehav findes et unikt paradis, hvor livet i millioner år formet i isolation. Resultatet er en usædvanlig verden, med et væld af påfaldende planter, bizarre insekter og unikke dyr. Alt sammen nu vist på planetariets kæmpe lærred. N-Wave Pictures Distribution præsenterer Galapagos, naturens eventyrland. Tag med på denne enestående opdagelsesrejse.